Nu sætter vi os sådan set ned. Kan I godt se os? Det håber jeg altså, I kan. I kan godt se alligevel, ikke også? Sådan. Jeg vil bare sige velkommen, hvis der er nogle nye, der er kommet til på Nybyggervejen her. Vi har været i gang siden ved 9-tiden, og vi har allerede snakket med Lisa og Michael. Og jeg håber, I har været ude at se ude i husene. Har I det? Har I været inde og kigge? Er I klar til på onsdag finalen? Har I en favorit? Ja? Og I lover, I stemmer? Ja, det er godt. Det er dejligt. Johanna, Christel og Cecilia og Karl og Naimi er her jo alle sammen. Hej, hele familien, hvor er det hyggeligt. Det er jo noget tid siden, I har set jeres hus, ikke også? Det er sådan, er det 5 måneder siden eller sådan noget? Der er jo sådan, at fra optagelserne er færdige, så rykker man ligesom ud af husene, og så har nybyggerne ikke fået lov til at være i husene indtil da. Så nu har I lige genset huset. Hvordan var det, Johan? Det var rigtig dejligt at se vores hus igen, men det var også hårdt at se det sådan rent følelsesmæssigt, fordi der er jo en risiko for, at vi ikke vinder, og det har for eksempel gjort, at vi ikke har sovet nat. Fordi tankerne og følelserne, de er væltet rundt i hovedet, og der er så mange blandede følelser, ikke? Der var den der glæde og stolthed, og den der vi har lavet det fedeste hus for vores familie, og få tænkt os ind i alle rummene. Og samtidig er der også den der frygt for, at vi ikke går hen og vinder huset, og det er sådan meget blandet, sådan en bølgegang af følelser, ikke? Og det der er lidt svært at håndtere. Det kan jeg sagtens godt forstå. De har også lagt rigtig mange kræfter i det. Hvordan har du haft det, Christel, efter du har forladt huset, og I er vendt tilbage til Helsingør, hvor I bor? Jamen, jeg har haft det dejligt. Men jamen, da vi var færdige med husene, og det ikke blev vist i fjernsynet, jamen, der begyndte man jo at komme tilbage til dagliglivet igen. Men da det begyndte at blive vist på fjernsynet, så blev det jo lige pludselig virkeligt igen, og vi skulle genopleve det hele og kunne dele vores oplevelse med vores familie og venner, og det har simpelthen været fantastisk. Hvad for en slags respons har I fået? Fordi folk er jo ikke, nu står der et lille udpluk af seerne her, men folk er ikke altid sådan bare ukritiske. Man skal også ligesom forsvare nogle af de valg, man har truffet osv. Hvordan har det været? Altså, vi har fået utrolig meget god respons. Dels på det, vi har bygget, men også sådan på os som personer med vores gode humør og sådan noget. Det har været fantastisk dejligt, at vi har fået en masse god kritik for vores rum, men også for os som personer. Der var en, der skrev, at vi var ligesom et lykkepiller. så det var det hele værd. Altså, så kan man ikke rigtig ønske så meget mere. Jeg synes, I er bedre end lykkepiller. Synes I ikke også det? Det er dejligt, Christel. Ja, nemlig lige præcis. Det er dejligt med gode grin. Christel, hvordan har det været, så det her med at gå fra og måske bare kunne gå rundt på gaden og handle og hente sine børn og sådan nogle ting, og så lige pludselig være en, som folk kender? Det har jo været en stor succes, det her. Der har været mange seere. Hvordan har det været? Jeg synes, det har været så hyggeligt. Altså, folk, de er bare så søde og positive. Og jeg elsker, at jamen, her den anden dag, jeg skulle ud og finde en kjole til finalen, og så står der en ældre mand i forretningen, og så spørger han så sødt, om man ikke godt må tage en selfie sammen med mig. Jeg synes, det var bare så dejligt. Det er sådan en god respons, vi har fået. Der er jo også en anden del af det her med pludselig at være kendt. Så skal man også fortælle nogle ting om sig selv og sådan noget. Og det kan jo også være lidt voldsomt. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, som har læst aviser og læst lidt om Johanna og Christel her. Og Johan, man har kunnet læse om dig og sådan en tragisk begivenhed, der var i dit liv, hvor din daværende kæreste, og der var trafikuheld og sådan nogle ting der. Har I fulgt med i det? Har I læst lidt om det? Det er jo sådan en voldsom begivenhed i livet, som så pludselig bliver spillet på banen i den her forbindelse. Hvordan har det været? Altså, jeg har ikke lige regnet med, at jeg skulle på forsiden af Ekstrabladet, men den ville komme, fordi vi snakkede om os som forhold, og det var sådan en helt naturlig del af det. Jeg troede ikke, det ville komme i medierne og i dagbladene, men altså, vi fik den vinkel på, som der hører til med, at man også kan rejse sig og komme videre efter sådan en ulykke. Altså, jeg synes ikke, der var noget spændende i, de kun skrev om ulykken, og derfor aftalte vi også med dem, at altså, de ville jo nok skrive om ulykken, uanset hvad, om jeg sagde ja eller nej. Men så fik vi en vinkel på, hvor det ligesom siger, at der er også håb forud for andre, der måske kan være i en lignende situation. Og det var meget vigtigt for os at vise, altså, fordi vi ville ikke have ynke eller medlidenhed, det var overhovedet ikke interesseret i det. Mere måske kunne give lidt håb til andre. Så gør det ikke noget, at den historie kommer ud, hvis det kan hjælpe nogle andre. Cecilie, nu ved jeg ikke, om du har lyst til at sige så meget, men altså, du har jo også oplevet sådan ligesom, at pludselig er der jeres familie på forsiden, og man kan læse om det alle steder og sådan noget. Hvordan synes du, det har været i forhold til dine kammerater og sådan noget? Altså, der har ikke rigtig været så meget anderledes med mig og mine venner, men det har da været sjovt at kunne se sin bonusfar og sin mor rundt omkring.
og alle mulige. Ja, lige præcis. Ja. Hvis nu vi koncentrerer os lidt om huset derovre, er der et af rummene, som I er sådan allermest stolte af? Jeg vil nok sige, at stuen er nok det rum, vi er sådan mest stolte af, fordi det er sådan hele familiens samlingspunkt og sådan husets hjerte, hvor vi alle sammen kan være i. Så det er sådan det rum, der er mest for familien. Altså vi er sådan ret stolte af alle rummene. Ikke helt af soveværelset. Men stuen er nok det værelse, eller det rum. Er der en lydmand til stede? Der sidder en derinde. Vi ser lige, hvad der sker. Så I må godt tænke over, om I har et spørgsmål til dem, eller to, så skal I få lov at stille dem. Vi kom fra, at I var mest stolte af stuen, sådan set, og ikke så stolte af soveværelset. Christel, du er simpelthen blevet så glad for at indrette, at du, så vidt jeg har forstået, har åbnet en butik i mellemtiden. Er det ikke rigtigt? Prøv at fortælle lidt om det. Jo, jamen jeg blev fuldstændig bit af, jeg har altid været glad for at indrette, men jeg fandt ud af, hvor sindssygt glad jeg blev af at skulle indrette, og så under det kæmpe pres. Og så derfor så tænker jeg, det skal jeg gøre noget ved. Så jeg er stoppet på den uddannelse, jeg var i gang med. Jeg startede med at læse til indretningsarkitekt, og så ud over det, så åbner jeg så en lille butik inde på Jægersborggade her i næste måned, hvor jeg så sælger indretninger og boligtilbehør. Så det var super fedt. Så hvad for en stil er det så, du vil sælge i din butik? Det er hygge. Jamen det er det. Altså det er, hvad jeg synes, der kan gøre et hjem mere hyggeligt. Det er de ting, og det er ikke en speciel stil. Det kan man også se i vores hus. Vi har ikke en speciel stil, der går efter det, som der er i modebladene. Det er ting, som vi synes, der taler til hjertet, og som der gør tingene hjemlige. Ja. Er nogen af jer, der kunne tænke jer at spørge Christel og Johan om noget, så må I gerne. Har I lyst til at spørge mig om noget? Man må godt. I tør ikke. Ja, var der et spørgsmål hernede? Vil du spørge om noget? Nej, ingen vil. Men Johan, altså, der kommer et spørgsmål her. Må jeg høre. Er der noget, I ville have lavet anderledes, hvis I skulle lave det igen i dag? Det var simpelthen et knaldgodt spørgsmål. Gid, jeg havde fundet på det. Det gjorde jeg simpelthen ikke. Ved du hvad, vil du ikke svare på det? Jo, det vil jeg gerne. Altså, det er nok vores gulv i soveværelset. Det er det eneste, fordi det betyder så, at vi ikke har det samme gulv i soveværelset og i entréen og køkkenet. Vi havde egentlig regnet med, at vi skulle have haft de samme plader i entré og køkken, men vi kunne ikke få det gjort ordentligt. Så vi ville ønske, at nok vi har fået lagt noget andet gulv. Ja. Altså den sidste dag, vi var ude og købe materialer, der fandt vi faktisk det gulv, vi gerne ville have haft det hele som klikgulv. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Christel, om lidt så går folk rundt og kigger i husene igen og sådan noget. Det er jo her på onsdag, at den store afstemning er, og det er sådan set jer, der er med til at beslutte, hvem der skal vinde den store finale. Et af parerne her løber med huset. Nu får du simpelthen mulighed for ligesom at sige, hvorfor det er jer, der skal vinde. Hvorfor er det egentlig det? Jamen, vi har skabt et hus for os, et hjem, et drømmehjem til vores familie. Et hus, vi aldrig nogensinde vil have mulighed for at lave igen. Og så synes jeg, at det er derfor, vi skal vinde det. Jeg synes, du tog mig lige med bukserne ned der, Puk. Men altså, vi har fået skabt vores drømmehjem, og jeg håber, at folk kan lide det, og kan undre os det, og har lyst til at stemme på os. Jeg er sikker på, at de har. Hvis der er nogen af jer derude, der står her og får lyst til at være måske en del af den nye nybyggerkuld på TV2, det kan være, der skal laves en sæson mere, så står der simpelthen en sød pige heromme, som kaster folk, og der kan man allerede der skrive sig op, og så måske komme i betragtning, hvis der kommer en ny sæson. Jeg synes, I skal give Christel og Johan en stor hånd og ønske dem held og lykke på onsdag, og tak skal I have, held og lykke, ikke også? Godt.